fik du julegave? Jeg fik sådan en stor pakke med tusser. Hvad fik du? Jeg fik sådan en bog med sådan noget specielt papir i, som man kan tegne i. Og det er meget specielt, det koster rigtig mange penge. Hvis du ikke har nogen tusser til det, må du gerne lave noget af mine. Det vil jeg meget gerne. Ej, prøv at se. Det lyser. Ej, hvor sejt. Et kridt, der lyser. Ja. Skal vi prøve at tegne? Jo. Hæ? Det ligner den, vi tegnede. Ja. Skal vi ikke rydde på den? Jo, det kan vi godt. Det ligner den hest, vi tegnede. Ja. Måske en magisk kys. Der forklarer det jo også, hvordan det lyste, vi fandt det. Det har du ret. Vil vi ikke tegne nogle flere? Jo.